Goddag og velkommen til Skydehulen. I kan ikke se noget lige nu, men det kommer. Jeg hedder Lennart Hansen, og jeg har bygget hulen med en ven, der hedder Victor Bjerg. Se hulen nu. Nu går jeg op ad trappen. You fucking son of a bitch! Det er Victor Bjerg. Shit! Ja, jeg er sådan lidt for cool, og det er sådan lidt fedt, fordi at, så se her, the big gun! Ja, så kan du lige se her. Man kan jo næsten ikke være han. Ja, der er lidt meget skrammel, men se her. Du ser ikke, der er noget på den der. Jeg skal lige være sikker. Okay, nu kan I se det. Ram forbi. Her er det vores skydehul. Vi ses snart igen. Nå. Okay. Altså, først skal min ven lige gøre noget. Og det her er min nummer 2 gun. Den var mega sej. Ja. Så en tredje gun derimod. Den er så lige smadret. Jeg har haft en med en til. Og han behandler det ikke rigtigt. Ja, jeg gør. Jeg køber bare lidt noget lort. Det var mig. Hej hej. Bye bye.